det skulle vi bare ligesom prøve at få det. Det er løst. Det skal heller ikke ske. Han er jo løst til tid. Det er jo ikke noget, Gustav. Nej, det skal nok. Prøv lige at skrive det ned. Nå, Kasper, det laver I? Så tager vi fordeler, hvem der skal lave hvilke. Okay. Så er det både farmor og farmor. Det kan vi godt. Skal vi tage Hej, Ulf. Du skal ikke. Jo, jeg tænker sådan, det der, når der sådan, for eksempel står nogle ting, at de skriver noget på sms, sådan, og det kunne man sagtens få til at... For sent. Så ser man det der sms-skærm eller sådan. Vi ses, Ulf. Jo, vi kan godt. Det her, som skal ligne sådan en platinplade, som en lovning på, at så får man sikkert lavet et hit. Når det er så åbnet, så går I herop, File og New, og så er der lavet sådan en template her, der hedder Asker Efterskole. Dejligt. Og når I trykker ind på den, så er der nemlig sat spor op til jer. I skal allerede, inden I går i gang, så skal man vælge et eller andet sted, hvor den gemmer. Derinde også. Nu prøver vi lige at se, om vi kan finde Thomas, det er sådan fedt, da han kom ind der, stod alle op og var spændt og sådan noget. Nu Thomas, hvis man nu laver det der med at lægge en guitar, bare en enkelt tone ind på det der halløj der, fra indspillet, kan man så ikke bare kopiere den og sætte op og ned i det der halløj der? Jo, ændre pitchen. Jo, det kan du godt. Så må du gøre det, så det andet er hurtigere. Og det andet lyder bedre. Sådan nogle ting, man hænger ned fra vinduerne. Julevinduer. Må jeg se? Jeg vil ikke om det. Yes. Så
lå sådan en fed rum. Burde måske det. Det har min farmor i hvert fald sådan. Lav sådan et landskab på... Der er sådan et krybberspil. Jamen, så laver vi et landskab. Vi kan bare spørge dem. Fordi vi har nemlig ikke en masse. Hvad laver I? Ikke noget. Ikke noget. Fucking ulækkert. Du har været til øve til 20. Hvad laver du noget? Hvad? Laver I noget? Ja, vi er godt i gang. Vi udforsker, okay? Nu har vi set